Velkommen til vores video her, som skal omhandle omkring det, at vi er nogle stykker, som arbejder med noget videoredigering, hvor vi skal prøve på at lære at rendere, og vi skal prøve på at lære at beskære film, og vi skal prøve på at lære at komme nogle forskellige effekter ind i. Effekter som tekster og få billederne til at glide ind over hinanden, og vi skal arbejde det med egentlig at farvelægge video. Og vi er kommet dertil nu, hvor vi faktisk i første omgang har gennemgået programmerne og fundet ud af, hvordan fungerer de programmer, og hvordan kan man bruge dem fuldt ud, og hvordan er der nogle forskellige flaskehalsproblemer, som man skal tage hensyn til, og hvordan kan man redigere, rendere og genskabe videoerne, og igen lave nogle nye effekter, så man kan lave nogle specielle effekter, som kan se lidt smart teknisk ud. Så det vi er gået i gang med nu her, det er, at vi arbejder med nogle farver, og vi arbejder lidt med nogle tekster, og vi arbejder med det egentlig at beskære videoen, eller få den til at lave en overgangsglidelse, eller arbejde med effekter. Så det er det, vi er nået til nu, og jeg håber på, at du vil følge det her og se, hvordan det fungerer. Jeg siger pænt farvel herfra, og tusind tak, fordi du gad at kigge så langt. Hej.